Now here's the, just because we to not parking in some of these areas. Bare for ikke at stå stille i nogle af de her steder. Noget af det, jeg talte om, før vi gik. Recognizing the voice. At genkende Guds stemme. You will know who's talking to you. Sometimes it might sound like the pastor. For I ved, hvem der taler til. Nogle gange lyder det måske ligesom præsten. But it could be the butcher. Slagteren er hård, fordømmende. Now there, because you don't have this. I har ikke det her ark. So you can stop searching, brother. Så I kan lige så godt holde op med at lede. Men du er nødt til at bruge din energi på et eller andet. Med alt det sukker. You may want to just look at that. But if we did that, then we'd want to be selling you the whole entire manual. And I'll tell you what, Nikolai and Sina and Sina, there's a lot of hard work gone into this. Der er gået meget hårdt arbejde ind i det her. De der har sat alt det her sammen. Det velsigner mig meget. Og kende hungeren i jeres hjerter efter at vide det her og gøre sådan noget som det her. Og det I har produceret. Det er ikke nemt at sætte alt det op. Det jeg ønsker her, det er i den teologi, jeg havde tidligere. Der lød præsten nogle gange ligesom slagteren. Noget af det, der er meget nemt at gøre, det er at få folk til at føle skyld. At få dem til at føle sig fordømt. Vi fordømmer tit folk. Og hvad fordømmer vi dem for? Vi fordømmer dem for deres adfærd. For det er altid adfærd, vi har i fokus. Hvis du var kristen, ville du ikke gøre sådan. Hvorfor er du involveret i det? Og hvorfor gør du sådan? Og derfor det er nemt at gøre det. Men der er slet ikke plads til fordømmelse i kristendommen. For der står i Johannes 3:17, at Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skulle blive frelst af ham. Hvorfor kom Jesus? Jesus kom for at sætte vores liv sammen igen, fordi vi havde ødelagt det for os selv. Og vi vil gerne genopbygge og forløse. Jesus virker altid forløsende. Alt, hvad han gør, er forløsende. Men slagteren skaber rod i folks sind. Djævlen kan ikke komme ind i din ånd, så han forsøger at komme ind i dit sind, dine tanker. Hvis han kan få dig til at fokusere på ham, og sige til dig selv, at du er skidt, og du er et dårligt menneske. Slagterens stemme er barsk og hård og fordømmende, kritisk, aggressiv, uspecifik. Og det, som er bundlinjen, som er rigtig godt at huske på, det er, at alt, hvad der tager mig væk fra Gud, det er slagteren. Så det er meget nemt at huske på. Hyrdens stemme derimod er mild, men fast. Og Gud fordømmer os aldrig under nogen omstændigheder af nogen grund. Hyrdens stemme er barmhjertig. Den er glædesfyldt. Den er befriende, og den er specifik. Men den vigtigste forskel er altså, at slagterens stemme tager dig væk fra Gud, mens hyrdens stemme altid fører mig til Gud. Selv når han peger på synd i vores liv, er det altid for at føre os til Gud. Så vi skal beslutte, hvem vi giver lov til at komme ind i vores hoved. Det er derfor, vi taler om at ændre de der neuronbaner. Vi vil ikke invitere de ting ind. Uanset om vi føler, tænker eller gør. Jeg vil ikke tage noget ombord, der ligner noget her fra slagterens liste, eller noget, jeg kan tilføje, som tager mig væk fra hans nærvær og fra hans kærlighed. Alt, hvad der gør det. Afvis det øjeblikkeligt, for det kommer ikke fra hyrden. Hyrden er ikke fordømmende. Han er glædesfyldt og barmhjertig og specifik. Guds stemme er altid specifik, meget klar.
En forvirring, som folk har om Guds stemme. I en verdslig forstand, når vi arbejder med kommunikation. En af tingene ved kommunikation, det er, kommunikation er aldrig fuldført, før den, man kommunikerer til, har hørt budskabet, forstået det, og haft valget om at handle på det. Hvis det gælder i verdslig forstand, hvor meget mere gælder det så ikke åndeligt set? At Gud, hvor meget mere vil Gud ikke tage den tilgang? Mine følelser vil gerne diktere tingene. Mit sind vil fortælle mig noget, men lad mig fortælle jer noget om Helligånden. Når Helligånden lægger en byrde ind i dine tanker, ligesom på stranden, da jeg talte om advokaten, eller der på vej ned ad trappen, efter at have skændes med min kone. Forskellen er, at mine følelser, de kommer og går, men Helligånden er vedholdende. Hvis Helligåndens stemme er der i dag, så er der også i morgen. Og dagen efter. Og den er der, indtil du har hørt den, forstået den, og har fået chancen for at reagere på den. Det er derfor, det er så vigtigt. Jeg vil gerne lige tage et øjeblik her, for jeg ved, at det her det er forvirrende for mange mennesker, det her med Guds stemme. Mit liv er meget enkelt. Jeg er irer, så jeg har brug for, at tingene er simple. And for me, I just travel on a green light until I get a red. Jeg kører bare på grønt lys, indtil det bliver rødt. I just go on a green light until I get a red. Jeg kører bare frem for grønt lys, indtil der bliver rødt. Jeg har Guds bånd. Hvis Gud ønsker at stoppe mig, så kan han stoppe mig. Hvis han vil arrestere mig, så kan han gøre det. Han kan gøre hvad som helst. Jeg er hans undersåt. Jakob siger, hvis I tager hen i stedet for at handle, så siger ikke bare, at I går derhen for at handle, sige, hvis det er Guds vilje, fordi så giver Gud muligheden for at standse os, hvis han vil. I Apostlenes Gerninger står der, he wanted to go to Bithynia, and he wanted to go up into Asia, and the King James says he essayed to go. That word essayed is a beautiful English word, because what it means is... står et gammelt engelsk ord i den gamle engelske oversættelse, som jeg ikke aner, hvad det betyder. Undskyld, det der essayed. Men det handler altså om, at Paulus besluttede at rejse til provinsen Asien, og han er på vej. Han har planlagt sin tur. Han planlægger, hvad han vil gøre. Det er hans ønske. Så kommer han over til den anden side. Han er kommet væk hjemmefra. Og han kommer derover. Så får han rødt lys. Der står i Bibelen, Helligånden forbød ham at tage til provinsen Asien. Og så tog han til Troas og mødte Lydia. Og var med til bedemøde hos hende. Så kan I se, Gud kan skifte retning, selv når du er på vej. Min søn Mark er helikopterpilot. Og før han blev det, der fløj han i fly med vinger. Nu flyver han helikopter. Og noget af det, der er virkelig interessant, der er nogle piloter, der har talt med mig, og noget, der fascinerer mig, som jeg gerne vil give videre til jer. Hvad Guds vilje angår, som har gjort så forskel i mit liv. Jeg vil ikke være den her alder og have lært en masse ting, og så ikke give dem videre. Hvad folk så gør med det, det er deres eget valg. Men jeg har i det mindste givet det videre. Og måske er jeg så ikke kommet så langt forgæves, men har lært nogle ting undervejs. Og jeg vil dele den sandhed, der bringer frihed. Fordi på grund af forvirringen om Guds vilje. I flyvningens barndom, der fløj flyene efter et enkelt radiosignal. Og signalet lød bare bip, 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 og så slukkede det. Så kom lydens hastighed, og når det ville flyve med overlydshastighed, kunne det ikke bare nøjes med et enkelt lydsignal, et enkelt radiosignal, fordi når det så slukkede, så var flyet ude af kurs. Så fik de nummer 2 radiosignal. Og nu flyver flyene mellem 2 radiosignaler. Det er faktisk lige blevet lavet om, fordi
Nu er der blevet sat et tredje ind, fordi vi nu har større fly, men de fløj mellem 2 radiosignaler. Og det kaldte en korridor. Et fly flyver i en korridor. Og her er noget meget interessant, som de fortalte mig. De kalder det tavshedens korridor. A corridor of silence. Now, I listened to Chad because I went over some of the things that Chad was saying on the computer the first night I came to hear what I would have to straighten out wrong theology. Jeg hørte noget, som Chad sagde sidste år. Det hørte jeg på computeren første aften, jeg kom. Han talte meget om Guds vilje. Han havde med også set forvirringen. Der kommer med Guds vilje er så simpel. Folk de vil gerne vide, hvem de skal giftes med, og for job de skal have, hvad Gud vil have, de skal gøre. Skal jeg tage til England? Og det behøver du ikke kende Guds vilje for, det lader du bare være med. Vil jeg tage til Amerika? Amen. I kan se, at jeg er ir, ikke? Jeg er ikke anti-britisk overhovedet. Jeg vil bare ikke tage derhen. Nej. Og jeg arbejder meget i England. Jeg har rejst over hele verden. Jeg har endnu ikke mødt en person, som Jesus ikke er død for. Amen. Tavshedens korridor. Gud behøver ikke at snakke hele tiden. Han har ikke det behov, vi har for at snakke hele tiden. Romerne 5, kapitel 1, der står der. Da vi nu er retfærdiggjort af tro, har vi fred med Gud, og du og jeg har fred. Og det er en af de ting, som jeg synes er fantastisk. At folk er kommet hen til mig i årens løb, og så har de sagt, jeg beder om at få Guds fred i det her. Jeg leder efter Guds fred, om jeg skal gøre det her. Jeg leder efter Guds fred, og ser på dem, og så tænker jeg, hvad er det, du siger? For vi har allerede fred. Så hvis du leder efter fred, hvordan vil du så have fred ud over fred? Hvor meget anderledes ser anderledes fred ud? Ja, det er et andet niveau af fred. Hvordan ved du, at du har fået Guds fred? Vi har allerede Guds fred. Da vi nu er retfærdiggjort, jeg tror, så har vi fred med Gud. Jeg har allerede fred. Det er en del af min arv i Guds rige. Ikke sandt? Selvfølgelig. Så det kan ikke være rigtigt, at du leder efter fred for at finde Guds vilje. For du har det allerede. Så hvordan vil du have fred ud over fred? Så hvis du har fred, når du stiller spørgsmålet, så leder du efter fred ud over fred. Og hvordan ved du så, om du har mere fred? Selv irere kan finde ud af det. Det er ikke sådan, det virker. For nu skal I høre. Du og jeg lever i en fredens korridor. Vi flyver i en fredens korridor. Vi har fred med Gud. Det er vores arv. Og nu, når et fly flyver, så laver det ingen larm. De går igennem alle formaliteterne, hvordan man skal spænde sikkerhedsbæltet. Det har jeg efterhånden fundet ud af, hvordan man gør. De går igennem alle formaliteterne omkring det at flyve. Og så siger de, læn jer tilbage og nyd rejsen. Jeg vil ikke sige noget igen, før vi skal til at lande. Så hører de ikke mere. Der gælder præcis det samme med Gud. Men mindre han har et budskab, han gerne vil have videre igennem til mig, så lever jeg i fred. Jeg nyder freden. Fordi Guds rige er retfærdighed, fred og glæde i Helligånden, som der står i Romerbrevet. Jeg lever bare i min arv. Jeg flyver i en korridor af fred. Nogle gange. Nogle gange så kommer der et skilt om, at man skal spænde sikkerhedsbælterne. Så kommer der en stemme, der siger, vær venlig at vende tilbage til jeres pladser og spænde jeres sikkerhedsbælter. Så har man ramt noget turbulens. Jeg har ramt meget turbulens i mit kristne liv. Der er turbulente tider, og vi går igennem nogle oplevelser, der ikke er nemme. Men jeg vil gerne sige noget til jer. Når I kommer ud af kurs, hvis I træffer en forkert beslutning, så kommer det vigtige her.
Du og jeg lever i en korridor af fred. Et fly flyver i en korridor af tavshed. Og kun når det kommer ud af kurs, begynder det at bippe. Og det bringer dem tilbage på kursen. Fordi de rører ved radiosignalet, når de kommer ud af kurs. Det bringer dem tilbage på kursen. Guds vilje er ikke at finde mere fred. Guds vilje er konflikt, ikke fred. Fred er dommeren. Man kommer tilbage på kurs. Men når du kommer ud af kurs, så kan du være sikker på, at din fred er væk. Du kommer ud af kurs. Vi har ikke brug for at fortælle andre, når de er kommet ud af kurs. Jeg ved godt, når jeg er kommet ud af kurs. Jeg ved, når jeg har truffet en forkert beslutning. Jeg ved, når jeg går ind i kødet, så begynder bip-signalet at lyde. Det er utrolig nemt, hvis man bare kan stole på Guds vilje, og ikke tror, og ikke prøver at tvinge Guds hånd til at gøre noget. Kør på et grønt lys, indtil det bliver rødt, indtil det begynder at bippe. Jeg fløj til Storbritannien en gang, så skulle jeg videre til Irland. Jeg gik ned til rejsebureauet, som jeg normalt ville gøre. Og damen sagde til mig, Ray, den her billet, som du får, den kan ikke laves om. Du skal betale $500, og så kan du ikke lave den om. Og jeg sagde, pyt med det. Bare book flyet. Kom i gang. Jeg skal afsted. Det gjorde hun så. Og så sagde hun, du ved godt, du får ikke de $500 tilbage, hvis du vil lave det om. Jeg sagde, det vil jeg ikke. Jeg går ud. Og 2 timer senere, så begyndte det at bippe. Og indeni, bip, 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 bip. Og jeg tænkte, nej, det var et rart tidspunkt. Hvilken beslutning har jeg truffet, som har sat bipperen i gang? Hvilken beslutning har jeg truffet, der har gjort en ende på min fred? Jeg traf en beslutning om at rejse udenlands med det her fly. Det er den eneste beslutning, jeg har truffet, så jeg gik tilbage til rejsebureauet. Satte mig ned, og så sagde jeg, aflys min billet. Jeg kunne ikke fortælle hende, det var begyndt at bippe. Hun så på mig, som om jeg var gal. Jeg sagde, Ray, jeg sagde til dig for 2 timer siden, at du ikke ville få dine penge tilbage. Du mister $500, så jeg sagde ja. Altså, jeg foreslår, at du går. At du tager afsted. Jeg sagde nej, jeg tager ikke afsted. Men jeg har lidt tovtrækkeri, for mine følelser og min forstand siger $500, $500, $500. Men når man er ir, så $500. Og jeg var nødt til at vælge imellem $500 og Guds fred. Fordi jeg er ude af kurs. Bipperen er gået i gang. Jeg sad der, og hun forsøgte alt for at overtale mig. Og jeg sagde, hør her. Jeg har begået en fejl. Jeg tager ikke afsted. Beklager. Hvis jeg mister $500, så mister jeg $500. Men jeg tager ikke afsted. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke skal afsted. Udover at bipperen er gået i gang. Jeg ved, jeg har truffet en beslutning. Jeg er ude af kurs. Det er den beslutning, jeg har truffet. Jeg har kommet ud derfra, jeg havde mistet $500. Det havde mine følelser det ikke særlig godt med. Men det mest fantastiske er, at jeg var tilbage i tavshedens korridor. Guds fred er den endelige dommer. Konflikten stoppede. Det holdt op med at vende sig i min mave. Det stoppede. Jeg har ingen anelse om, hvorfor. Men jeg aflyste. Og jeg foretog ikke den reservation.
Jeg vidste ikke noget andet end, at jeg havde Guds fred, og Gud ved, hvad han gør. Og jeg var nødt til at gøre det, selvom jeg tager pengene. Og det giver ikke mening for mig rationelt, det gjorde det heller ikke følelsesmæssigt. Men det begyndte at bibe. Fred er normaltilstanden. Når der er en konflikt, så skal du reagere. Der går et år. Og I vil ikke tro det. Et år efter så havde luftfartsselskaberne priskrig. Og billetterne blev latterligt billige. Og på det tidspunkt, så gik det hele i orden for mig. Og gik jeg hen og bookede det samme fly, men denne gang tog jeg min kone med. For jeg havde råd til at tage hende med. Selvom jeg havde mistet de $500, kunne jeg tage hende med til Irland og besøge mine forældre. Jeg kunne tage hende med. Og selvom jeg mistede de $500, blev det stadig billigere for os begge to at tage afsted, end det ville have været bare for mig at tage afsted året før. Ved hvem der ved det? Gud. For Gud lever i fremtiden. Det gør jeg ikke. Så han sidder i fremtiden. Gud vidste, jeg ville ikke have kunnet tage min kone med året før der. Gud vidste alt det. Han vidste, at hun gerne ville med hjem og besøge min familie. Og Gud vidste, hvad der foregik. Fordi han ser længere frem end flyselskaberne. Han lever i fremtiden. Han vidste, at det ville være tilfældet om et år. Det ville have været meget rart, hvis han havde fortalt mig det. Nu skal du høre, hvorfor du mister dine $500. Yes, yeah, exactly. Be very careful with that statement when you get married, yes? Yes, that's a statement can get you into a lot of trouble. Because my brother says to my wife, everything's in the base of need to know, and you don't need to know. So you have to be careful with that. Now, but do you see that? Do you see how incredible that is? Utroligt det er. Absolutely, God comes and he'll warn you. Gud kommer, og han advarer dig, for han kommer fra fremtiden ind i nutiden. Han kommer ikke med en fuld historie. Han kommer ikke med alle forklaringerne. Han gør ingenting. Han giver dig bare en biber. Du har din egen biber. Bibelen siger, at hvert menneske har det her vidnesbyrd i sig selv. Du har din egen biber. Du behøver ikke min biber. Du har din egen biber. Folk kommer til mig, og de vil vide Guds vilje. Og jeg skal fortælle dem, hvad Guds vilje er. Men det har de ikke brug for. Du har selv en biber. Jeg kører frem for grønt, indtil der bliver rødt. Og når det begynder at bibe, så ved jeg, at jeg er i problemer. Og ved I hvad? Hvis jeg har kørt frem, selvom det er bibet. Jeg har kørt frem for rødt lys et par gange. Men jeg skal sige noget om et rødt lys. Når du kører over for rødt, så har du ikke brug for at få det at vide. Og efter du kører over for rødt, så sker der et sammenstød. Så går det ikke så godt. Og ved I, hvad der er værre end det? Når der er nogen, der kommer og slår dig i hovedet med Bibelen og fortæller dig, hvad du har gjort forkert. Hør her. Når du har kørt over for rødt lys, så har du ikke brug for, at der er nogen, der kommer og slår dig i hovedet med færdselsloven. Så har du brug for en ambulance. Jeg har kørt over for rødt lys. Det er derfor, det her er meget dyrebart for mig. Fordi du kan leve i Helligåndens stemmes tryghed. Leve i hans korridor af fred. Vi har en biber. Jeg vil fortælle jer en lille historie mere, for at bekræfte det her. For jeg har gjort det begge veje. Det er en meget stor ting. Vi er nået til det sted, hvor vi kan bygge. Vi er nået til det sted, hvor vi kan bygge os et hjem. Min kone og jeg vil gerne bygge et hus. Vi har købt en lille grund, et nyt hus. De åbnede en stor underafdeling og byggede det, og vi tog derhen, og prisen var rigtig god, og alt var godt. Vi tog på stedet, og vi kunne lide synet, og alt synes godt. Jeg har ikke fået noget at vide om problemer fra lokale myndigheder, så vi skrev os op. Og efter vi havde skrevet under, så skete der det samme. En uge senere, så havde jeg det dårligt i maven. Og biberen ville ikke holde op. Og næste dag ville det heller ikke holde op med at bibe, og heller ikke dagen efter. Jeg er syg i maven. Så jeg går hen til
advokaten, og jeg siger, jeg er nødt til at trække mig ud af det her hus, der er opstået et problem. Han sagde, Ray, jeg er ked af det, det kan du ikke. Den kontrakt, du har skrevet under på, den har bundet dig til at købe huset. Du behøver ikke bo i det, men du bliver nødt til at betale for det. Jeg blev ved med at genere ham. Uge efter uge tog jeg hen for at besøge ham og tale med ham og sige til ham, jeg køber ikke det hus. Han sagde, jo. Så trækker de dig i retten, og de vil tvinge dig til at betale, for det er du nødt til. En søndag, var jeg så syg i maven, og biberen ville ikke stoppe. En søndag eftermiddag, der kunne jeg ikke klare det mere. Der gik jeg hen til advokatens hus søndag eftermiddag. Han arbejdede i haven sammen med sin familie, og jeg sagde til ham, vi er nødt til at gøre noget. Jeg kan ikke leve med det her. Jeg køber ikke det her hus. Der er noget galt med det hus. Jeg køber det ikke. Der er nødt til at være en klausul, en måde, jeg kan komme ud på. Han sagde, Ray, det er da helt utroligt. Der er kun en dag tilbage. Til kontrakten slutter, og de er nødt til at have det underskrevet efter 30 dage. Og fordi der er så mange huse, de sælger der, så har de ikke skrevet under på din kontrakt. Hvis du holder mund og venter en dag mere, de vil true dig med retten. Men om en dag mere, så er de 30 dage gået. Og hvis de så ikke har skrevet under på det, så kan du trække dig ud. Det var den værste dag. Den længste dag. Jeg tænkte, dagen slutter aldrig. Hør her. Dagen efter. Så henvender jeg mig til advokaten. Og han siger, at de har ikke skrevet under, og jeg smutter ned på kontoret. Jeg vil gerne trække mig ud af kontrakten. Du skulle have hørt dem. De truede mig med alle mulige retssager, og jeg sad bare der. Og ved hvad? Jeg kunne mærke biberen, så jeg var fuldstændig ligeglad med alle de ting, de sagde. Jeg sad bare der og sagde, I har ikke skrevet under på kontrakten, og jeg vil ud. Jeg sagde, I kan gøre, hvad I vil. I har ikke skrevet under på kontrakten. Jeg har tjekket med min advokat. Så derfor så trækker jeg mig ud. Det viser, at de bluffede bare. Jeg rejste mig og gik derfra. Og jeg var tilbage i tavshedens korridor. Freden var tilbage, biberen var stoppet. Gud kan bevare dig fra en hel masse. Ved I, hvad vi fandt ud af bagefter? Han havde lavet en masse skidt, ham der solgte de der hus. Han var taget videre til en anden stat. Not only that, but what had been we'd all been hoodwinked that were buying there, is that it was a flood zone. Der var også et sted med oversvømmelser. Der var ikke nogen, der havde fået det at vide. Og sagen er den. Gud vidste det. Gud vidste, at det var et dårligt byggeri, og det var oversvømmelseszone. Og han blev ved med at køre på med biberen. Jeg har aldrig gået så længe med biberen. Vi kørte derfra til den anden ende af byen, op i bakkerne på den anden side af byen. Der var en anden konstruktør, der arbejdede der, og vi købte et hus lige på stedet, som viste sig at være rigtig godt. Vi lagde kontor ind og gjorde det, vi gerne ville gøre. Det var den bedste del af byen. Og da vi endelig solgte det, der fik vi en masse penge ud af det, og dermed havde vi råd til at købe et hus ud ved kysten. Biberen kan være med dig i dit ægteskab, i dit personlige liv, i dit forretningsliv. Der er intet som Biberen. Jeg havde et firma i 15 år, 17 år. Jeg tænkte, jeg ved, hvordan man gør det, og det kan man være stolt af, men der er intet som Helligåndens stemme. Han kan bevare dig fra det. Vi gik derfra fuldstændig i fred.
Vi ville ikke have fået pengene tilbage, hvis vi havde købt det. Vi kan jo risikere, at vi var blevet oversvømmet, eller huset var faldet sammen. Så vær glad for beeperen. Du har din egen beeper, kan du se det? Guds stemme. Jeg ved ikke, hvad der er sket her. Den er også træt. Gud kender fremtiden, og han vil tage det fra fremtiden og bringe det til dig i nutiden ved hjælp af beeperen. Hvorfor starter den om Windows? Yes. Well, these things are supposed to be electronics. Det er jo meningen, det her skulle være elektronisk. Well, can you start, please? Yeah. All right. Do you see that? The voice of the shepherd and the voice of the butcher. Hyrdens stemme og slagterens stemme. Vent venligst. You can tell that the computer hadn't any coffee. Man ser, at computeren ikke har fået kaffe. It's not any speed coming up with it. It's on its way though. Men den er på vej. What I'm doing is I'm believing God here. Det jeg gør, det er, at jeg tror på Gud her. Jeg tror på, at Gud vil lægge det på en eller anden persons hjerte. At jeg kan få sådan en tablet, som Chad havde med sidste år. Så kunne jeg skrive på direkte ind i PowerPointen. Men det er noget helt andet. You would wonder that maybe what it could have been doing too. It could have been getting new. Yes, you see this erased file. Now you know all the stuff that's on my computer. Nu ved I alt, hvad der er på min computer. Yeah, you want to see some private counseling thing? Vi ser nogle noter fra private rådgivningssamtaler. I won't let you read them that long. Jeg vil ikke lade at læse det så længe. It's trying hard, isn't it? Den prøver hårdt, ikke sandt? Hallelujah. Where do you see it? Vent til I ser det. Can you see the people are waiting? Kan du ikke se, at folk venter? Now we're back. Så er vi tilbage. Did you enjoy that little exercise on my computer? Nød den lille øvelse på min computer. Hvad så I, som I ikke skulle have set? You didn't see my last porno site, did you? Vi så ikke min sidste pornoside, vel? Obsession. Now, tvangstanker. Skriv 2-3 ting ned. Whatever gets your attention gets you. Det, der får din opmærksomhed, får dig. Whatever gets your attention gets you. Det, der får din opmærksomhed, får dig. Det er derfor, det er så vigtigt at vide, hvad vi ser på, hvad der foregår. Det, der får din opmærksomhed, får dig. Det næste, jeg vil have til at skrive ned, er... Because when you, especially thinkers, that when you så det til tænker. Any of you that were here, you noticed that nogle af Chad was doing it with his pen. Der var her sidste år, I lagde mærke til, at Chad lagde en pen foran sine øjne, så det optager hele
Kan I se den lille cirkel, som ligger ned langs væggen bagerst til højre? Det er ikke nogen særlig stor ting. Den fylder ikke særlig meget. Det er ligesom den her pen. Jeg tager den her pen. Den her pen er mit problem. Men pennen fylder ikke særlig meget. Men her er problemet. Og det er det, som den lille ting der i hjørnet gør. Han begynder at se på problemet. Det er let at se på problemet. Og jo mere man ser på problemet, jo mere begynder problemet at blive større og større og større. Indtil det tager halvdelen af dit synsfelt. Til sidst tager det halvdelen af din dag, halvdelen af din glæde, halvdelen af din verden. Og til sidst, så går det på tværs og tager det hele, fylder hele dit liv. Og nogle mennesker, de lader problemer fylde hele deres liv, så det tager deres glæde. Den lille disk der, den fyldte ikke særlig meget, den lå inde i hjørnet, men da han samlede den op og begyndte at undersøge den og se på den, det er så nemt at gøre. Og til sidst så overtager den hans verden. Kan I se det? Så se ikke på problemet. Se hen på Gud i stedet for. Se ikke på problemet, se hen til Gud i stedet for. Se ikke på problemet, se hen til Gud i stedet for. Amen. Så vil jeg gerne have, at I skal skrive ned. Du får aldrig frihed fra noget, du fokuserer på. Folk fokuserer på problemerne. Fokuserer på vanskelighederne. Men du får aldrig frihed fra noget, som du fokuserer på. Og hvis I vil, kan I også skrive ned. Du får aldrig udfrielse fra noget, som du konstant tænker på. Det bliver en besættelse for dig. Nogle mennesker er optaget af deres sorg. De fokuserer på, hvad nogen har gjort mod dem, og de vil ikke lade det give slip på det. Du får aldrig frihed fra noget, du fokuserer på. Du bliver aldrig udfriet fra noget, som du er tvangsmæssigt optaget af. Hos følerne er det mest løgnagtige følelser, og hos tænkeren er det dysfunktionelle tanker. Et af de vanskeligste temperamenter af alle på det her område, det er føler-tænkere. En føler-tænker er ligesom David. Salmisten David, han er føler-tænker. Hvis du gerne vil finde et humør, som du er i, så gå til salmerne. David har været i hvert eneste humør, du nogensinde har været i. Det er dejligt at læse nogens humør. David var føler og tænker. Og salmerne dækker næsten et hvert humør, man kan have. Det er problemet med en føler og tænker. Der er ikke særlig mange andre temperamenter, der har det. Men hvis du føler og tænker, så ved du, hvad jeg taler om. Tænkere kan involvere sig i dysfunktion og blive negativ og gå ned i en spiral. En føler kan køre i rutsjebanen. En føler tænker kan ikke have en tanke, medmindre de har en tilsvarende følelse. Og de kan have en følelse uden en tilsvarende tanke. Så der sker en kollision. Hvis du føler tænker, så vil du nogle gange tro, du er skør eller skizofren. Hvad er det, der sker med mig? For det virker som om hovedet snurrer rundt. Jeg har haft en føler tænker, der sidder der og tænker, hold nu op, hold nu op. Så bare jeg kunne få hovedet til at holde op med at snurre rundt. Det er derfor, vi gerne vil. Jeg vil gerne vise jer en kvinde, som jeg rådgav i morgen. Jeg vil vise jer en utrolig profil om en kvinde, som jeg arbejdede med. Jeg brugte en hel dag i en McDonald's-restaurant i Auckland, New Zealand. Det er en fantastisk historie. Det diagram, jeg vil vise jer,
profilaspekterne af dit liv. And so with these two, it can be separate. But for them, det kan være i hvert fald være adskilt, men derfor det er meget vigtigt, at vi kan bevæge os væk fra løgnagtige følelser og dysfunktionelle tanker. Den slags mennesker vil meget ofte gifte sig med en flegmatiker, en mangesidet personlighed. Mange af dem gør det. Når de gør det, så ser flegmatikeren på dem og tænker, er du skizofren? Er du helt skizofren? Du er skør. Hvad er der galt med dig? Og de tror, at de bliver meget følelsesmæssige over ting, som ikke lader til at være så vigtige. Så hvorfor gør du det der? Og jeg siddet med par med den kombination og prøver at finde ud af det, fordi hvis en føler og tænker, har en dårlig livsstil, ligesom David, så David gik igennem sine problemer. Se på David. David ser kvinden Bathsheba, som han gerne vil have. Som han gerne vil have seksuelle relationer med. Han ser hende. Hun er meget smuk. Han vil gerne være sammen med hende. Fra det møde, han går fra hor til mord. Og Davids liv er noget rod, når man læser det. David ligger på sin sofa, og som en typisk føler tænker, så ligger han bare der og græder. Han gennemblødede sin seng med tårer. For der er ikke noget temperament, der er mere følsomt, end en føler tænker. Faktisk, føler-tænkere er de allerbedste rådgivere, efterfulgt af tænker-følere. Der er temperamenter, som er gode som rådgivere. Gørere er sjældent rådgivere. Gørere, de siger bare, at du skal tage dig sammen. De har meget kort lunte, meget lidt forståelse og barmhjertighed. Føler, tænker og tænker føler er de bedste rådgivere. Men problemet er, at en føler, tænker og en tænker føler er kontrolleret meget af skyld. Vi taler om frygt. Så nu vil jeg tage et øjeblik til at tale om skyld. Fordi nu taler vi om de løgnagtige følelser, og vi ser på de løgnagtige følelser. David levede med imaginær skyld. Han levede med falsk skyld. Det her det er ikke et radikalt udsagn. Jeg kommer med det er noget, som psykiatere siger. Psykiatriske hospitaler er fulde af mennesker på grund af skyld. Skyld er en ødelægger. Skyld neutraliserer din glæde. Skyld fjerner din glæde. Og en berører dig din fred. Og til syvende og sidst kan skyld ødelægge dig. David levede med imaginær skyld i 9 måneder. Han har ikke behøvet at gå igennem alt det, han gik igennem. Men tænker, føler og føler tænker er meget følsomme i deres samvittighed. Og det er det, der gør dem meget følsomme over for mennesker, sådan, når de arbejder med dem. Men de er meget empatiske. Og alligevel, så er de i stand til at fjerne sig tilstrækkeligt meget til at nå frem til en objektiv konklusion. Det er meget vigtigt for en rådgiver. Tænkere kan være rådgiver, men tænkere har ikke den barmhjertighed, den empati, som en føler tænker eller en tænker føler har. Nogle mennesker klarer det rigtig godt, men de kan blive ødelagt af skyld. Og problemet er, at David, da profeten talte til David, skulle han være gået ud af skylden lige der. For kan jeg huske, hvad han gjorde, da barnet var død? Hvor de sagde, hvordan, når han havde det sådan, mens hun var gravid, hvordan vil han så have det nu? Hvor barnet er død. Men så snart barnet er død, så rejste han sig, salvede sit hoved med olie, vaskede sig og gik ud på vej.
Han var nødt til at vente, indtil produktet af hans synd var død. Men han havde allerede fået alt det at vide af profeten, og profeten havde talt til ham. Det var allerede, der var allerede blevet taget affære. Men for følertænkere og tænkerfølere, der er et af de største problemer, det er løgnagtige følelser. Jeg føler mig skyldig. Jeg har det dårligt. Det er samfundet heller ikke dårligt til. En kvinde, der sagde til mig, jeg føler mig skyldig. Jeg føler mig så skyldig. Og ved I, hvad det så en, der siger? Og det gør du med rette. Det er der mange, der siger. De hamrer dig oven i hovedet med skylden. Her er det mest vidunderlige. Det nye testamente taler ikke om skyld. Ved I det? Folk bruger skyld til at kontrollere andre. Børn bruger skyld til at kontrollere deres forældre. Forældre bruger skyld til at kontrollere deres børn. Ægtefæller bruger skyld til at kontrollere hinanden. Præster bruger skyld til at kontrollere deres menighed. Folk bruger skyld. Skyld er en meget stærk motivationsfaktor, men det er meget forkert. Vi burde aldrig bruge skyld. Vi burde aldrig underlægge os skyld, og vi burde aldrig bringe skyld over andre. Det er ikke vores job. Bare for at få det helt på plads. Ægte skyld og falsk skyld føles ens. Det eneste forskel er deres kilde. Og når du har talt om skyld, så forandres det straks. Nye testamentet taler slet ikke om skyld, bortset fra et sted i Romerbrødet, hvor der står, hele verden står skyldig over for Gud. Det er det hele. Alle er skyldige. Vi er alle sammen skyldige. Verden er skyldig. Vi er alle sammen skyldige. Vi er alle sammen blevet hængt. Men så står der, men den skyldfrie tog vores skyld. Bar vores skyld på sin egen krop på træet. Og den skyldfri blev skyldig for dig og mig. Han tog din synd og din sorg. Han gjorde dem til sine egne. Han bar den byrde til Golgata, og han led og døde alene. Han tog min skyld på sig. Fjenden vil bruge skyld til at ødelægge dig, lyve over for dig, og så føler du dig rådden, du føler dig dårlig, fordi han ved, at han ikke kan forhindre dig i at komme i himlen, men han vil ikke have, at det skal være en god rejse dertil. Men vi skal ikke prøve at komme ud af det her, den her jammerdal. Og Jesus siger, jeg bevarer jer her, men I kan leve mægtigt forbundet med evigheden, og være forbundet med retfærdighed, fred og glæde, som er din arv i Guds rige. Kan I se det? Det er sådan en vidunderlig ting. Og at være fri for skyld. Lad mig citere det igen. Jeg er fri for frygten fra i morgen. Jeg er fri fra min skyld for fortiden. Jeg har byttet mine lænker for denne herlige sang. At være fri af frygt. Frygt er så ødelæggende, og skyld er så ødelæggende. Her er Guds svar på skyld. Jeg tror, det er 2. Korintherbrev, kapitel 7, vers 19, eller deromkring. Guds svar på skyld er, ligesom hans svar på alt andet, er forløsende. Det er at genoprette mig. Skyld skubber dig væk fra Gud. Guds svar på skyld hedder bedrøvelse efter Guds hjerte. Falsk skyld, imaginær skyld, psykologisk skyld vil ødelægge dig. We should feel bad, we should feel guilty, we should feel terrible. It's a terrible thing. Guilt is a terrible thing. Skyld er noget frygteligt noget. I'm sure that all of us here have sinned. Jeg er sikker på, at alle vi, der er her, har syndet. Det går jeg ud fra. Nogle af os mere end andre. Jeg vil gerne finde ud af, om du har været ligesom mig.
Når du synder, fordi synd passer ikke til os. Vi har et nyt liv, og synden passer ikke til os. Når vi tror, så passer synden ikke til vores natur. Så når du synder, så har du en ledsagende følelse, der gør, at du har det dårligt. Du har det dårligt. Jeg må stille jer et spørgsmål. Når du har syndet, hvor mange gange har du så bedt Gud om at tilgive dig? 1 gang? 2 gange? 4 gange? Jeg vil gå i dagevis og tjekke Gud om at tilgive mig. Jeg nåede helt ned til, hvor jeg sagde, Gud, jeg er så ked af, at jeg svigtede dig. Jeg svigtede dig, jeg er så ked af det. Kan I forestille jer mage til et selvretfærdig udtalelse, at jeg har svigtet den almægtige Gud? Du kan ikke svigte Gud. Det er ikke dig, der holder ham op. Jeg tror, jeg har svigtet Gud. Jeg går i dagevis. Og djævlen bliver ved med at banke mig. Så jeg følte mig virkelig dårligt tilpas. Jeg tror, jeg skulle gøre bod. Jeg gik i dagevis. Jeg bekendte det om og om igen. Gud, jeg er virkelig ked af det. Jeg må fortælle jer noget. Hvis du bekender din synd for anden gang, så bekender du den for slagteren. Hvis du bekender din synd for anden gang, så bekender du i vantro. For hvis Gud ikke hører dig første gang, så vil selv 1000 gange ikke få ham til at skifte mening. Ved I, hvorfor vi bliver ved med at bede Gud om tilgivelse? Fordi når vi syndede, så havde vi en ledsagende følelse, der gjorde, at vi fik det dårligt. Så derfor så tror vi, at når vi bekender det, så skulle vi have en ledsagende følelse, som siger, at vi er tilgivet. Men ved I hvad? Gud vil aldrig bevise sit nærvær i dine følelser. Så han siger, han lover, 1. Johannes 1:9. Jeg holder meget af 1. Johannes 1:9. Jeg er irer. Jeg kan godt lide det, fordi det er en god handel. Få 2, betal for 1. Så hvis vi bekender vores synder, det er det. 1, mig. Jeg bekender mine synder. Og han gør 2 ting. Han tilgiver og renser. Han giver mig 2 for 1. Er det ikke dejligt? Jeg behøver ikke at bede Gud om at tilgive mig. Jeg behøver ikke at bede Gud om Jesu blods renselse, fordi jeg er et Guds barn. Det er det, jeg lever i. Det er det miljø, jeg lever i. De omgivelser, jeg lever i. Jeg lever i omgivelser af omvendelse af Jesu blod, af tilgivelse. Johannes siger bare, bekend det, så vil han tilgive og rense. Han gør det automatisk, når du bekender. Hvad er bekendelse? Kan I huske Esau? Esau, han græd øjnene ud og ledte efter omvendelse, men han fandt den ikke. Og det var, fordi han aldrig havde sandheden. Han gav alle andre skylden for det, han havde gjort forkert. For det, han havde mistet. Han var kun ked af det på grund af det, han havde mistet. Men du er nødt til at have sandhed. Bekendelse. Lad os sige, far, du har ret, jeg tager fejl. Og ved I hvad? Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad du føler. Tak, far. Du har ret, jeg tager fejl. Du er nødt til at indrømme, hvor du er, før du kan forlade det. Du er nødt til at tage ansvar for noget, før du kan give slip på det. Det kan godt være, at mine følelser er 100 km væk fra virkeligheden, fra sandheden. Det eneste svar på løgnagtige følelser er tro. Og tro udtrykker sig i taksigelse. Tak, far, for din tilgivelse. Tak for Jesu blod, som har vasket mine synder væk. Tak for glæden i frelsen. Tak for det kildevæld, der vælger frem i mig til evigt liv. Jeg takker dig.
Tro er det eneste svar på løgnagtige følelser. Og troen udtrykker sig i taksigelse. Det er ikke så svært. Men mine følelser kæmper. Vores følelser vil gerne lade os på vildspor. Min kone og jeg, og vores datter Debbie, vi kom hjem fra indkøb, og vi kørte hjem i bilen. Og mens jeg kørte afsted, så er der en dreng på 10-12 år, som går over tur med en stor hund. Og så må hunden have set en kat eller noget, for øjeblikket efter, så begyndte den at løbe. Og drengen vil ikke give slip på snoren. Så han ligger på betrukket på maven på et fortog, og hunden løber afsted med ham. Du kunne føle helt forfærdeligt bare ved at se på ham. Han kører hen over græs og over indkørsler, men han giver ikke slip på hunden. Han holder fast. Da han begyndte om morgenen, der gik han en tur med hunden, men nu er det hunden, der går tur med ham. Det sker så tit for os. Vi står op om morgenen, og vi priser Gud, og alt er vidunderligt, dine følelser er balanceret, men så kommer der noget, og påvirker. Der er en, der siger noget til dig. Der er noget, der går galt. Og øjeblikket efter, så begynder dine følelser at kontrollere dig. Og du havde kontrol over dine følelser om morgenen, men nu er det følelserne, der har kontrol med dig. Du begyndte med at gå tur med hunden, men nu går hunden tur med dig. Ved du, hvad du skal gøre med dine følelser, hvis du er føler, især hvis du føler, eller føler tænker, så er det, du skal gøre, det er. Du skal gøre det samme med følelserne som med hunden. Du er nødt til at sige, sit! Vent! Shut up! Sig stille. Because emotions scream at us. Fordi følelserne råber til os. De vil gerne diktere os. Fordi alt påvirker mig naturligt, og nu vil det tage afsted med mig. Og det er en meget farlig tur, når det er følelserne, der går tur med os. Fordi de kører rundt med dig. Det har jeg måttet gøre. Når mine følelser skriger, så er jeg nødt til at sige til stille. Vent. For følelserne skal altid følge efter, de skal aldrig lede. Det øjeblik, følelserne begynder at styre, det øjeblik, du begynder at føle noget, det øjeblik, du gør det, det øjeblik, så kommer du til at finde dig selv på en rutsjebanetur, som du ikke kan lide. Bibelen siger, der er glæde og fred i troen. Du kan ikke være tomrum på 2 ben. Du er nødt til at fylde op med en eller anden form for følelser. Enten er du fyldt med følelser fra himlen eller fra helvede, men du er fyldt med følelser et eller andet sted fra. Sagen er, følelserne er nødt til at følge efter. Der er glæde og fred i at tro. Det er ikke sådan, at du først får glæde og fred, og så tror du på dem. Der er glæde og fred. Du tror, og så kommer der glæde og fred. Følelserne følger altid efter. Du kan føle glæde, du kan føle fred, du kan føle en masse dejlige ting. Men de er altid nødt til at komme efter. Jeg bliver ikke bevæget af, hvad jeg føler. I'm not moved by what I feel. I'm only moved by the word that's real. I'm not moved by what I feel. Så kommer der rim mere. Jeg bliver ikke bevæget af det, jeg føler. Jeg bliver kun bevæget af det ord, der er sandt. Jeg er nødt til at sige til mig selv, fordi jeg ved, at de gerne vil fortælle mig. De vil gerne diktere mig. Guds ord er klart, men jeg bliver ikke bevæget af, hvad jeg føler. Jeg er kun bevæget af ordet, der er sandt. Guds nåde, som hjælper mig med at gøre det. Kan I se det? Amen. At kunne lytte til hans stemme, og ikke blive kontrolleret af løgnagtige følelser. Forvent ikke, at Gud skal gøre sit nærvær, bevise sit nærvær i dine følelser. Det vil han aldrig gøre. Martin Luther siger, følelser kommer og følelser går, og følelser er usikre.
Min garanti, det er Guds ord. Intet andet er værd at tro på. Men sådan som vi er bygget, sådan som vi er struktureret med vores forskellige temperamenter, det er lige præcis det, der sker. Vi bliver dikteret af vores følelser og vores tanker. Og kan I se den frihed, vi kan nå frem til, når de kommer ret ind på linje og følger os i stedet for at diktere os. Er det ikke godt? I har brug for en lille pause nu, fordi det er en lang eftermiddag, og I klarer jer rigtig godt. Så lad os tage en pause.